Næste øvelse, det er 2-mod-2-øvelsen. Vi bygger videre på de mand-mand-øvelser, som vi har haft trænet igennem hele træningen indtil videre. Det foregår på den måde. To spillere får bolden som det angribende hold. Kommer ned, udfordrer to spillere, som der står som forsvarer. Uanset om de scorer eller ej, er det de to forsvarere, som der angriber næste gang. Og de to nye forsvarere på det hold her er i positioner. Så det vil sige, angreb, de to næste, forsvarer, angriber næste gang. De to næste her, forsvarer, angriber næste gang. De samme ting, som vi trænede på før, det vil sige mand-mand, højt tempo, udfordringer, driblinger og mål! Vi skal ikke være så begejstret. Okay, er I klar? Vi kører nu, kom! Tempo, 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 tempo! Tempo, sådan, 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 godt! Fantastisk! Super! De to forsvarer angriber og kører nu! Tempo, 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 tempo! Hold tempo, som vi trænede! Sådan der, fantastisk godt! Videre, videre! Godt forsvarsspil, de to forsvarer angriber! I kommer ud! Vi kører nu! Tempo, tempo igen! Vi kører! Hold tempo, hold tempo! To forsvar og angriber, vi kører! Det er rigtig godt nu, drengen! Dejligt at se! Super aflevering! Helt vildt godt, drengen! To forsvar og angriber, I kommer ned bag mål! Vi kører nu! Kom!